Velkommen tilbage til IT med Easy. Jeg vil forsøge at gøre din hverdag nemmere med forskellige IT-udfordringer. I dag har jeg valgt at tage det lidt mere afslappet tøj på, hvor vi skal tage det helt afslappet. Men årsagen til, at vi skal kigge på vores DMZ, altså en demilitarized zone, er måske ikke lige nødvendigvis afslappet. Det kommer sig af en rigtig god drøftelse, jeg havde med en af mine elever, som er ved at lave deres grundforløbsprojekt lige nu her. Og i den forbindelse havde vi en drøftelse af, hvad er DMZ, og var der videoer nok omkring det? Det må jeg sige, det var der nok ikke. Så de udfordringer, vi fik, den snak, vi fik, vores whiteboard, vi tog, det er det, vi vil tage her sammen i denne video. Så se rigtig godt med. Husk at abonnere på kanalen, så du også i fremtiden kan se og nyde godt af videoerne. Men lad os allerførst kigge på en netværkstegning. Og det er lidt gnidret, det kan jeg godt se, men det går vist lige. Vi har et lærernetværk, og herover har vi primært to server, vi skal kigge på. Vi har en server herover, og så har vi en server, som rent faktisk står herude. Så hvis vi lige tager og finder ud af, at den server der, den står rent faktisk også herude. Så jeg har en server, der står hernede, og jeg har også en server, der står herude. Det skal vi nemlig bruge lige om lidt, når det er, vi skal til at forstå alle de her IP-adresser. Så jeg har altså et netværk, som ligger hernede. Så har jeg et andet netværk, der rent faktisk ligger herude, som er mit DMZ-netværk, som er det, vi skal snakke om lige om lidt. Jeg har rent faktisk også et netværk, der ligger i hele det her område. Og ikke med den der, men den tager lige en del af den der med i det her område. Og vi har rent faktisk også et netværk, der ligger hernede. Og til sidst har vi et netværk, det er ikke tegnet på, men det ligger hernede, som er den slag. Så rigtig mange netværk, som er med til at gøre det egentlig voldsomt uoverskueligt. Så lad os lige prøve at hoppe lidt tilbage og sige, at vi har vores local area netværk, altså mit lokale netværk, som jeg har brug for her. Jamen, det jeg er interesseret i, det er jo min DMZ. Hvad er det nu en DMZ, det er for en størrelse, og hvad kan jeg bruge den til? Sådan. Jeg også lige have håret med. Det er der ikke noget. Nå, et DMZ, en demilitarized zone, en ingenmandsland. Hvordan det? Jo, hvis vi kigger på mit LAN hernede, jamen så min router her, det er jo rent faktisk min router, jeg har heroppe, den er jo sat op til natting. Altså den oversætter mine interne IP-adresser til eksterne IP-adresser, jeg måtte have heroppe. Det vil også sige, at når jeg så har en datapakke, der kommer ud heroppe, godt være, vi skulle vælge en anden farve, sådan. Så når jeg har en datapakke, der kommer ud på mit netværk heroppe, jamen så vil den jo have afsenderadressen, min source, der hedder .99, hold op, det ser ringe ud. Og så en destination, hvor jeg nu skal hen, om jeg skal videre ud på internettet, fordi internettet ligger herude bagved. Det betyder også, når jeg så får pakken retur igen, så vil jeg jo have en destination IP på .99, og min router, den vil så kigge i sin NAT-tabel og finde ud af, okay, den skal så den her vej nedad. Hvad er DMZ så? Jo, DMZ, det er en lidt anden størrelse, fordi der skjuler jeg ikke 100% adresserne. Der siger jeg, jamen jeg har af en eller anden grund brug for den her ude. Det kunne for eksempel være, at det er en webserver. Det er faktisk lige præcis det, man skal lave i den opstilling, vi laver. Både i vores serverdokumentationsopgave, men også i vores afsluttende opgave. Så det betyder, når jeg sidder herude på min server herude, så indtaster jeg en IP-adresse. Hvilken IP-adresse skal jeg indtaste for at få adgang til den her?
Du har 2 valgmuligheder nu. Er det 192.168.65.2? Eller er det 192.168.1.99? Du får 10 sekunder til at tænke over svar. Gætter du rigtigt? Svaret er 192.168.1.99, fordi det er det punkt herude. Det er det eneste, jeg herudefra kan se. Hvordan virker DMZ så? Jo, det virker på den måde, at jeg inde i routeren skal så lave en opsætning, som videresender den trafik, jeg har modtaget ude på min offentlige IP-adresse, til at dirigere den videre herind til. Også det, vi kalder port forwarding. Det gør vi inde i routeren, men lad os først kigge på routerens opsætning. Og her er jeg logget ind i min router. Jeg er hoppet ind i flere forskellige systemer her, kan man godt se, men jeg er inde i min router. Det kan vi blandt andet se, hvis vi kigger på min WAN-opsætning, hvis den gider være så sød og logge ind igen. Så hvis vi kigger på min WAN-opsætning, WAN-side af min router, så jeg kan se, at den er fuldstændig ligesom jeg havde det i min illustration hernede, 192.168.1.99. Så den er god nok. Så har jeg min DMZ-ben. Det er så et ret lille netværk, rent faktisk. Og her kan vi se, at den hedder 192.168.65.1. Ja, det passer også med, at det er det netværk, vi har herude, fordi her har jeg kun skrevet mit network ID på, så har jeg skrevet mit last octets på herude for hver enkelt punkt, jeg har knyttet den på. Så det giver også god mening, at det er mit DMZ-ben. Hvordan får jeg den så dirigeret videre? Jo, den siger også hernede, at you need to create a firewall rule. Men jeg bliver nødt til at lave noget, før jeg laver min firewall rule. Fordi jeg kører godt nok natting. Men her har jeg brug for, at jeg laver noget andet end natting, nemlig port forwarding. Og her kan jeg rent faktisk se, at der er sat nogle regler op. Og på regel nummer 3, den er der altså normalt ikke, så den fjerner vi lige igen. Ikke hvorfor jeg har været ved at lege med den, men den kyler vi lige ud. Sådan. Det er de der normale regler. Så jeg siger, jamen hvis jeg normalt får trafik ind på mit WAN-interface, jeg kunne godt have valgt en IP-adresse, hvis jeg nu havde flere offentlige IP-adresser på min WAN-side, så kunne jeg vælge, hvilken en af dem jeg ville tage. Her har jeg ikke flere forskellige offentlige IP-adresser på min WAN-side. Der har jeg kun den ene, som vi også kan finde herover, nemlig den her. Så det jeg siger i min opsætning herover, det er, jamen når jeg får trafik ind på min WAN-side, så skal jeg dirigere den fra min incoming port 80. Så det vil sige, at hvis jeg i min browser har tastet 192.168.199.80, det er jo min port og min IP-adresse. Så hvis jeg indtaster det, og det gør jeg selvfølgelig ikke, det er jeg godt klar over, for jeg skal jo indtaste et navn i stedet for. Men lad nu lige det ligge et øjeblik, og så kigge på, at lige nu arbejder vi med IP-adresser, så skal DNS nok komme på en anden dag. Jamen hvis vi har en incoming port på 80, så vil vi translate, vi vil oversætte den. Oversætte hvorfra? Jo, heroppe havde vi jo, hvis det var port 80 heroppe, så herop, hvis vi så har port 80 herop, jamen hvilken port skal det oversættes til herude? Ja, det skal jo så også oversættes til port 80. Det er det, der menes med den translation fra min port 80 her til min port 80 hernede. Her er det lige tilfældigvis det samme, men det kunne have været alle mulige forskellige ting, alle mulige afarter. Men det er det, der menes med port translation. Den sidste detalje har vi herude i IP-adresse. Det er simpelthen IP-adressen, vi skal have den sat over til.
Altså vi vil dirigere trafikken fra min WAN IP-adresse over til min server IP-adresse. Så hvis vi kigger på vores tegning herovre, så vil vi jo gerne dirigere vores trafik fra den her til den IP-adresse, vi har herovre. Så her har jeg altså information om, at jeg vil have dirigeret min IP-pakke, som jeg har heroppe. Så heroppe har jeg min IP-pakke, som kommer fra min server heroppe. Den kunne også være kommet fra heroppe eller herover. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men den kommer ind til den her IP-adresse. Den vil jeg godt have sendt herover. Så det gør jeg ganske enkelt med den her opsætning. Så fortæller den mig også, at port translation is optional. Altså det er en ekstra mulighed, jeg har for rent faktisk at gøre det her. Den siger også, at jeg bliver nødt til at lave en firewall-regel. Vi starter lige med at apply de her settings, og så er det tid til dagens første kop kaffe. Og er du nysgerrig på den her Syvol 5 router, som jeg sidder og konfigurerer nu, hvordan kommer man i gang med at konfigurere den? Så kig herop i linket til en video omkring, hvordan du konfigurerer Syvol 5 routeren. Jeg klikker på Firewall Rules, og her kan jeg så gå ind i min default rule og kigge på, hvordan er det her sat op. Ja, jeg skal læse den her tabel sådan, at jeg kommer fra min WAN-side, det er from, og så skal jeg i to. Ja, der skulle jeg over i min DMZ, så det vil sige, det er den her regel, der er gældende. Reglen siger, at jeg skal droppe trafik som udgangspunkt. Så udgangspunktet, det er trafik fra min WAN til min DMZ. Ud til højre med det. Men jeg kan også se, at der er lavet en regel. Det jeg vælger at gøre, det er at sætte en markering i det her lille flueben. Fordi det fortæller så, som der hjælpeteksten også siger hernede, så logger den trafikken. Så logger den simpelthen, om den her regel bliver matchet. Hvis jeg nu vil se den ene regel, så klikker jeg på den her lille edit-pen. Og så kan jeg se, at der er lavet en regel, som siger, jamen, hvis jeg kommer fra en hvilken som helst IP-adresse. Hvorfor det? Jo, for jeg kan jo ikke se, om jeg kommer fra den her server herudfra, eller heroverfra, eller et helt andet sted i mit netværk. Derfor så er det source any. Og så er det nemlig, at det bliver interessant, netop fordi jeg lavede min port forwarding rule, ja, så har den forwardet trafikken videre til min webservers IP-adresse. Og dermed så er det også til den her IP-adresse, som min webserver havde, altså den IP-adresse, vi så herover. Sådan. Hvis der ikke er nogen hernede, så kan du tilføje en ny en ved at klikke herop på den knap, der hedder Insert. Så får du et billede, der viser lidt som det her, og jeg kan så udfylde det med en beskrivelse. Min source IP, ja, den skal være any. Destination address, der vælger jeg en single address, og så giver jeg navnet på min webserver, eller hvad hedder det, IP-adressen på min webserver. Klikker på Add. Vælger de services, jeg ønsker at gøre brug af, og dermed også hvilket portnummer det er. Hvilket tidsrum det er, at den her regel skal gælde. Og hvad skal den gøre, hvis der er nogle pakker, der matcher den her regel? Ja, så skal den jo netop matche, eller tillade trafikken. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan gå ned i vores logs. Og her kan vi se en hel masse. Nu siger jeg clear log, så jeg ikke har mere trafik på den måde. Så det vi kigger på nu, det er, at vi skal ind på den her webserver. Og jeg finder mig lige en browser. Den server, jeg nu sidder på, vi kan allerede se, det er en anden server, end den, der var lige før. Det er simpelthen fordi, nu har jeg hoppet ned på
den her webserver, der ligger heroppe i mit netværk. Så på den vil jeg gerne besøge den her webside, der ligger herude. Der ligger ikke nogen server endnu. Men jeg skal have indtastet min IP-adresse på hver en side af min router. Så den er 192.168.1.99. Og det får jeg ingenting ud af. Til gengæld, så vil jeg refresh mit billede, og så skulle jeg egentlig gerne have fået at vide, at den var hoppet i her, men det gjorde jeg så ikke. Interessant. Og det skal være 199. Lad os lige se, om det er fordi, der er en IP-adresse, der er forkert et eller andet sted. Lad os se, hvad er en 199, den er god nok. Men på den måde vil jeg så kunne se de pakker, den rent faktisk kommer igennem. Og jeg ved godt, hvorfor nu, at den ikke vil gøre det. Det er den ganske simple grund. Den er så intelligent, så den har fundet ud af, at min DMZ, som skal sidde i port 4 nede i min fysiske router, som vi ikke kan se lige her, den står i et rakskab et stykke væk fra mig. Men der er ikke sat et netværksstik i. Det er så genialt i de her router, at hvis ikke der er et netværksstik, så kan den godt selv se, så kan jeg jo ikke sende trafik afsted på den port, og så lukker den simpelthen bare af. Og derfor så blev jeg også mødt af, at jeg ikke har nogen log. Vi kunne lige dobbelt-tjekke, at det ikke er fordi, at vi fik sat den var sat på, ja. Så det er simpelthen derfor. Men på den måde, så får jeg rent faktisk lavet mit DMZ-netværk. Og selve opsætningen af DMZ-netværket ind i routeren, lad os lige kigge lynhurtigt på det, fordi det er der ikke ret mange ben i. Vi går simpelthen ind under DMZ, indtaster en IP-adresse og den rigtige subnetmask. Husker at vælge none i RIP, routeringsprotokol herude til højre, fordi vi bruger ikke RIP i det her setup. Vi har heller ingen DHCP, så på den måde er det egentlig det, der er nødvendigt. Og så skal vi selvfølgelig huske at fortælle dem, hvad er det for en port i min router, jeg bruger til min DMZ. Det betyder også, at vi har været igennem DMZ og hvordan vi kan lave en port forwarding. Så jeg håber, du fik noget ud af det, og tak fordi du så med. Husk at subscribe og abonnere på kanalen, så du også kan modtage notifikationer, når der kommer nye spændende videoer. Tak fordi du så med.